I er indlogeret hos Cecilio og hans kone Delma, og deres 8-årige søn Ruben, som godt nok er i skole nu. Han får fri her 2:00 om lidt. Vi spiser frokost herude i gården. Det er skønt. Solen skinner. Det gør den heldigvis tit her på Taquile. La isla tiene 5 kilómetros y medio de largo, la parte más ancha tiene 1,5 kilómetros, un aproximado, y la población vivimos acá un promedio de 2.000 habitantes. Y la isla Taquile en sí está dividido en 6 comunidades, y cada comunidad cuenta con su autoridad. En cada comunidad vivimos como 150, 100 familias. Cecilio og Delma, de bor sammen med hendes forældre i huset, og det er rigtig normalt herude på Taquile, at man bor flere generationer sammen. Og de nærmeste naboer, lige 30 meter herhen, ja, det er hans forældre, der bor der, som også er kommet her til frokost. Majsen og bønnerne, som vi spiser, dem har de jo selv dyrket hernede på deres marke lige før. Her i formiddag står jeg med nede og se, hvordan de blev taget op af jorden. Og så bagefter, ja, kogt og stegt herinde i køkkenet. Ørnen, vi får her, ja, den er friskfanget ude i Titicacasøen. Så på den måde så er det simpelthen lækker, frisk, dejlig mad, vi får herude. Cecilio, han er gift. Det kan vi jo se på hans hue. I og med, at han selv, ja, han har selv strikket huen, at han har strikket den med røde farver helt ud til spidsen. Hvis han har været ugift, så havde det sådan den øverste halvdel af huen, den der hænger ned, så havde den været fuldstændig hvid. Cecilio, han taler et udmærket spansk. Hans kone Delma derovre. Et nogenlunde spansk. Og de ældre kvinder, de taler stort set ikke spansk. De forstår det. Det sprog, de snakker sammen her omkring bordet, det er quechua. Der er det sprog, som inkaerne udbredt til store dele af Colombia, Peru, Bolivia, den nordlige Argentina. Acá en la isla Taquile tenemos nuestras reglas que seguimos manteniendo las leyes del Inca, Amasúa, Amaquella, Amayulla. Amasúa significa no seas ladrón, no robar. Amaquella, no seas ocioso, no seas flojo. Y Amayulla es no mentir. Es así las casas dejamos abiertas durante una semana y tal como está se deja. Y no por esa razón seguimos manteniendo las leyes del Inca. Jeg har mit værelse her på første salen. Cecilio, han har indrettet 2 værelser til besøgende. Og det at bo herude en 2-3 nætter hos en familie, det er simpelthen en helt unik mulighed for at komme ind på livet af en peruansk traditionel familie. Jeg tror faktisk, det er et af de steder i Peru, hvor der er bedst mulighed for at komme ind og meget hurtigt blive en del af familien.